du siger bare... Kan du ikke sige action? Det lyder så fedt. Hej. Vi er Psyched Up Janice, og vi kommer og spiller på Roskilde Festivalen 2014. Woohoo! Hvad er det så bare det, eller hvad? Vi var der første gang i 94, og så var vi der i 95, 96, 97, 98 ja. Og 99. Lige præcis. Vi har ikke været der siden, så det bliver jo det bliver ret stort. Det gør det. Vi tager hjem og øver. Ja, hvordan var det at spille der første gang? Var der noget specielt ved det? Jamen, jeg kan ikke huske det, hvis jeg skal være helt ærlig. Så er det fordi, du skal have en eller anden historie om det. Nej, men jeg kan ikke huske, om der er noget... Altså, det specielle var jo, at man selvfølgelig som knægt, og som musiker, og som bandmedlem, og som band, har drømt om at spille på Roskilde. Så der var det kæmpestort. Ja. På den måde var det fantastisk at få at vide, hey, I spiller på Roskilde. Now, right turn. På Roskilde kan man helt klart forvente, at vi kommer og spiller en fantastisk koncert. Vi glæder os helt vildt. Vi kommer nu og har været på tur med Swell, og det her bliver sådan en regulær koncert med alt muligt blandet af, hvad vi har lavet i de år, hvor vi spillede. Så det glæder vi os sindssygt meget til.